Hej med dig. En af de udfordringer, som de fleste moderne mennesker har, det er oplevelsen og følelsen af at være adskilt. Følelsen af at være isoleret fra andre mennesker. Isoleret fra naturen. Isoleret fra kosmos. Den følelse af adskilthed kan både gøre en ked af det, kan gøre en bange, kan gøre, at man lever i frygt. Og hvordan kommer man så ud af denne her oplevelse og følelse af at være isoleret? Den oplevelse og den følelse er der faktisk kun reelt set én vej ud af. Og den vej, det er ved at gå dybt indad. Og gå så dybt indad gennem det helliges teknologier. Gå så dybt indad, at man virkelig får åbnet bevidstheden op gennem det, som Stanislav Grof kalder holotropiske bevidsthedstilstande. Med et mere almindeligt ord, dybe ændrede bevidsthedstilstande. Fordi i dybe, dybe ændrede holotropiske bevidsthedstilstande, der kan du få den oplevelse, som er den mest helende af alle oplevelser, du overhovedet kan få. Nemlig oplevelsen af kosmisk enhed. Der er lavet mange, mange, mange studier efterhånden mange forskellige steder på planeten. Og her er efterhånden så veldokumenteret, at den mest helende oplevelse, den oplevelse, der både heler PTSD, heler stofafhængigheder, heler en lang række af traumatiske oplevelser, som skaber denne her oplevelse af isolation og frygt. Denne her oplevelse kalder man også for mystisk enhed, eller en mystisk oplevelse, eller en oplevelse af Gud, en oplevelse af dyb samhørighed med universet, med planeten, med andre mennesker. For at nå til den oplevelse, så er det mest afgørende, det er, hvad der i moderne transpersoner psykologi hedder set og setting. Setting, det er det miljø, som du foretager dine terapeutiske sessioner i. Det er helt afgørende, at du oplever, at du er i trygge rammer. At du er i sikre rammer. At du oplever, at du er i kompetente hænder blandt terapeuter i et miljø, der virkelig kan støtte dig. Fordi en del af rejsen til den her kosmiske enhed, til den her mystiske oplevelse, den går gennem meget kraftige død-genfødselsoplevelser. Og nogle af de oplevelser på den rejse gennem død og genfødsel, de er voldsomme. De er kraftige. De er prøvende. Og der er det meget vigtigt, at du er i nogle sikre rammer. Den anden faktor for at kunne komme igennem, det er det, der hedder set. Det er, hvad er det, du gerne vil? Hvad er din indstilling til at tage sådan nogle dybe rejser? Hvad er din indstilling til at bruge det helliges teknologier? Hvad er din indstilling til at bruge hellig medicin? Psykedeliske substanser.
gør du det til en festival for at få en ekstra oplevelse af musikken? Gør du det ude i naturen for at mærke naturen mere? Eller gør du det til fester, til et rave party? Eller gør du det på dit værelse for at enten bare få en på opleveren, eller for at få en oplevelse sammen med din kæreste? Eller gør du det i mere tempelagtige, hellige, dybe, psykoterapeutiske miljøer, hvor at der virkelig er de her sikre rammer til at gå ind af? Altså set og setting er de to vigtigste faktorer. På The Magic Garden Academy, der har vi optimeret set og setting til det ypperligste. På The Magic Garden Academy, der har vi en 4-årig uddannelse, hvor du kan blive integral, transpersonlig psykoterapeut. Det er en pioneruddannelse, der er funderet dybt i transpersonlig psykologi og har virkelig implementeret og integreret menneskehedens samlede erfaringspulje inden for det her felt her. Så hvis du kunne tænke dig at tage på dit livs selvopdagelseseventyr, hvis du kunne tænke dig at virkelig få integreret og implementeret den her erfaringspulje og få implementeret de her teknikker og metoder, både praktisk og teoretisk, så klik på linket her nedenunder, hvor du kan læse meget mere om det, se flere videoer. Og så ser jeg og mit team på The Magic Garden Academy super meget frem til at møde dig, super meget frem til at tage dig i hånden og støtte dig og guide dig på dit selvopdagelses eventyr og videreføre denne her dybe elixir, således at du kan give den videre, således at du kan hjælpe andre mennesker på deres selvopdagelses eventyr. Hej med dig.